morgen. Og til sommer, der har vi været gift i 45 år. Hvorfor er der ikke mere kaffe? Har du ligget og sovet hele eftermiddagen? Hold for dig! Hold. Du hjælper til. Det har jeg ikke set siden din 40-års fødselsdag. Jeg er fri. Hej, Hans Peter, arkitekt for Brune Bristet. Hvad er det, der foregår? Altså, hele ejendommen skal laves til ungdomsboliger. Alle i foreningen skal være ude inden den første. Jamen, vi har ikke fået nogen skrivelse. I burde have fået et brev med posten. Jeg kigger lidt på jeres økonomi, og det bliver svært. Skrub nu ned i seng, og så læg dig til at dø, ikke? Gamle mand. Den eneste måde, I kan få penge ud af banken på, det er ved at tage dem selv. Annette Munk. Det er John. Er det min gamle dansepartner? Det er mig. Annette, er det dig? Ja, og jeg har tænkt over det, du sagde, og det er rigtigt. Vi må tage dem selv. Vi tager bare de penge, vi skal bruge, okay. Og hvis der bliver nogen til over, så giver vi dem til Røde Kors. Men det kræver selvfølgelig, at vi først finder den rigtige bank på Røde. Hvad med din bank, John? Vi har altid været sådan et fantastisk team. Tænk bare på den gang, vi lagde forum ned. Det var en dansekonkurrence, Annette. Det er altså noget andet at røve en bank. Hvor vil du det fra? Har du prøvet det? Stik mig mit våben, og lad os så for helvede for det her overstået. Det er jo ikke noget voldeligt røveri. Det er jo et ganske almindeligt, stille og roligt lille bankrøveri, hvor der ikke er nogen, der kommer til skade. Det manglede der bare.